For helvede. Jeg kommer aldrig til at forstå det her. Prøv at se hende der. Hun er begyndt på anden side af notaterne. Jeg kan ikke engang skrive så pænt. Ja, ja. Det var så lidt rundt studie. Jeg ved ikke, jeg fatter jo ikke noget. Prøv lige at se ham der. Han skriver ikke engang noget ned. Han forstår sikkert det hele. Hvorfor er jeg så fucking dum? I morgen det. Okay, okay. Jeg dummer. Ja. Det er helt normalt ikke at forstå det hele første gang. Det er ikke bare dig. Vi har alle sammen været der. Tal med hinanden. Eller tal med os.